Sammensatte funktioner, eller sammensætning af funktioner, kan vi også kalde det. Lad os se på et par eksempler. Vi har en funktion f af x, og den er lige med kvadratrod af x. Så har vi en funktion g af x, og den kan være lige med 3x minus 2. De her funktioner, dem kan man sætte ind i hinanden. Så lad os prøve at sætte funktionen g af x ind i f af x. Så gør man det, at man sætter g af x ind på x's plads. Det er det, der ligger i at sætte det ind. Og det vil altså sige, at regneforskriften her sætter vi nu ind på x's plads inde i kvadratroden. Så får vi, og man skriver det sådan her, f af, ikke af x, men nu af g af x. Det er så bare lige med kvadratrod 3x minus 2. Lad os se på et eksempel mere. F af x er lige med x i anden plus 9. Og vi har en funktion g af x, som er lige med den naturlige logaritme til x. Så kan vi prøve at sætte f ind i g. Det vil sige, at vi tager g af f af x, i stedet for bare at tage g af x. Så skal vi altså ligesom starte med g, og det er jo vores logaritmefunktion her. Så det er ln til ikke x nu, men f af x. Så går vi herover og kigger. Okay, x i anden plus 9. Så er den færdig. Så har vi sat case f ind i g. Lidt om skrivemåder. F af g af x, hvis vi tager den her op. Det kan man også skrive med et nyt sammensætningssymbol, man kalder en bolle. F bolle g af x. Så det her er altså ikke et o, det er mindre end et o. Så hernede, hvor vi sætter f ind i g, ja, der vil det så være g bolle f af x. Så bare lige for at skrive det, så er det altså det, som er lige med kvadratrod 3x minus 2. Og hernede ln til x i anden plus 9. Når man snakker med andre om det her med sammensatte funktioner, eller skriver til andre, så har man brug for at fortælle, hvad for en funktion bliver sat ind, og hvad for en funktion bliver der sat ind i. Og det kalder man den indre og den ydre funktion. Så her, der kan vi lige skrive ydre. Det er jo i det her tilfælde f, og i det her tilfælde g. Og indre. Ja, det er i det her tilfælde g, og i det her tilfælde f. De her ting er vigtige at forstå, når man skal forstå teorien eller metoderne her om sammensatte funktioner. Der er lige en krølle, som kan blive ret indviklet, så den tager jeg bare ganske light. Den indre funktion, den man sætter ind i den anden, dens værdimængde, altså de værdier, som den kan antage, dem skal man lige passe på. For eksempel, hvis vi tager det øverste eksempel her med f af g af x. Den her kvadratrod, den er rimelig kredsen. Den vil kun have at gøre med tal, som er positive eller 0. Men nu sætter vi g ind i den. Og g's funktionsværdier, altså dens værdimængde, de kan sagtens være negative tal. Hvis man for eksempel tager en x-værdi, jeg kan lige sætte den orange her. Hvis man for eksempel her sætter minus 5 ind, så står der 3 gange minus 5, det er minus 15, minus 2, det er minus 17. Så g af minus 5, det er minus 17. Så det er jo et problem i den forskrift, jeg har skrevet her i den orange ring. Så kunne man selvfølgelig sætte sig ned og finde ud af, for hvilke x-værdier giver g af x så 0 eller et større tal. Og så må man bruge den som definitionsmængde herover i den sammensatte funktion. F bolle g. Hvis man har en lille smule røntgensyn, så kan man se, at x skal være større end 2/3 her. Så bliver det et positivt tal. Så det vil sige, at definitionsmængden for den sammensatte funktion, den er altså
et interval, der går fra 2/3 og så ud mod uendelig. Se, den her sidste orange problematik, den kan blive ret bøvlet. Og det vigtigste her i starten, det er, at man forstår, hvad mekanismen handler om, og så de her skrivemåder. Jeg tror lige, jeg renser lidt ud. Så hvis det sidste her med definitionsmængderne var lidt bøvlet, så stop filmen lige inden jeg begyndte at skrive med orange, og så sats på at forstå det 100%.